Hey YouTube, og velkommen til anden episode af Minecraft. Vi spiller med Christian og Sebastian. Anden episode af Minecraft. Ja, jeg er med igen. Seb, selvfølgelig er Sebet med igen. Seb, put dit dier derinde. Nej, jeg har det på mig. Nej, Seb, hvis du dør. Har I nogen hakke, jeg kan låne? Jeg skulle gerne låne en egen hak, der næsten er helt brugt af mig. Ej, Nej, Seb, put en lige økse, dier mener i. jeg skal Seb, bruge hvis det. du dør. Det er ikke smart at gå rundt med dier. Seb, put nu i. Jeg har en black wool. Seb, put dem i. Det er et smart at gå rundt med dier. Det er ikke smart at lægge sig ud med mig. Seb, hvad hvis vi mister 6 dier? De ligger i kisten. Jeg har kun 3. Jeg havde lavet en diamond pickaxe. Hvorfor har du også gjort det? Kom, vi stiller noget mine. Det gør I, så hugger jeg 3. Ja, kan så vi gør noget miner. Vi er også OP miner. Mega syge til mine. Kæft, hvor er du dårlig, Karl. Du har lige sagt, at han var OP, og så... Jeg har fundet en til netherportal lige ude for vores hus. Karl, din mor skal da svare snart på, om jeg kunne komme hjem. Nå ja. Har hun ikke gjort det nu? Nej. Det skal man ikke så snakke om i en video. Nej, Seb. Nej, Det skal hun nok. Jeg tvinger hende til at gøre det. Så vil han til at gøre det lidt. Seb, kom herud. Der er ikke noget her. Det er da ikke sikkert. Vi har slet ikke været heroppe. Jo, vi har. Der var kun kul. Enderman. Hvorfor har jeg en crack? Slå den, kom så. Hvor er du gået hen, Karl? Jeg har blevet Endermanden. Gjorde du? Der var en enderbøl. Ja, det var den, den døde, Seb. Den der creeper kan ikke springe noget i stykker, hvis den er nede i vandet. Men jeg dræbte den alligevel også. Der er bare creeper party her. Ja, og jeg skal bruge min enderpearl, Seb. Det er jo trods alt min enderpearl. Ja, så er der også min digesut. Det var sgu da mig, der dræbte den. Det er jo også mig, der fandt den lige, ikke også? Shit, der er mange. Der er mange. Okay, jeg løber. Hvad sker der? Har du noget mad? Nej, det var det sidste. Smut bag mig, jeg har brug. Jeg løber bare ud i action. Kom nu, Seb. Skal du dø, vel? Nej, Seb, for jeg har en bue. Jamen, det har jeg lige så vigtigt. Du skal ikke skyde mig den. Jeg har ramt den. Vi skal op i home, vi skal have mad. Jeg har mad. Så giv mig noget. Lige før sagde du ikke havde mad. Jeg har 2 HP. Giv mig noget. Det var det eneste, jeg havde. Vi skal have noget kul. Jeg kan lave fakler. What? Og der er iron herovre. Vi skal have kul. Vi har mange iron. Fuck. Der køber. Jeg har fundet 3 af Sådan her. Shit, hvor er der mørkt dernede. Hallo, jeg tænker altså, at vi skal lave huset større. Det kan du gøre. Ja, Jeg men Seb, altså jeg vil... noget mine. Skal vi så ikke lave det udenfor? Nej, det er dumt. Jamen, den der lille... Vi har en mine lige ved siden af os. Vi kan ikke lave det ud. Det er dumt. Der er et hul herovre, men en witch! Jeg nakkede lige en witch. Har I noget jern? Jeg har et par stykker, jeg har 10 jern, men der ligger også noget i kisten. Jamen, vi skal bruge ret meget jern. Hvorfor det? Til hvad? Bare til at have det, hvis vi skulle bruge det. Til jern. Jeg er også i gang med at få masse jern. Jeg løber bare Du kunne rundt bare her. hoppe jern bag mig. Jeg går hele tiden tilbage til der, hvor vi var før. Så kom bare ned til mig. Jeg er der. Nå, nu er du. Og vi er snart nede på Diamond. Der er en skeleton bag dig. Vi får mange bones af det her. Bones. Nu skal jeg tage alt iron og så. Jeg går bare frem og sætter fakler, så skal du tage egen på den. Ej, det var dumt det der. Jeg tager den. Nej, det var dumt. Jeg kom til at trykke F1.
Hvorfor gjorde du det? Fordi så kæmpede jeg så 2-3 F1, og det er ikke godt. Hvad lavede dine fingre op ved F1? Fordi jeg skulle trykke 1. Ja. Jeg skulle ned til mit sværd. Skulle jeg trykke Hvorfor 1. skulle du trykke 1? Nå, på grund af, ja. Ja. Jeg glemte. Trykker du F1? Ja. Ja, der kan. Der er ikke noget. Fandt du det? Hvad? Jeg har en beacon! Nej. Jo! Det er det helt vanvittigt. What? Den har du jo selv skaffet. Nej, det ved jeg. Prøv at se, Sip. Sip her. Jeg ved ikke, jeg har ikke lagt mærke til det. Jeg lavede... Har du nu ødelagt homet endnu mere? Nej, jeg vil lave det større her i midten. Jeg har også 8 af en eller andens hoveder. Der hedder Giv mig hans Mathias. hoved. Giv mig hans hoved. Du kan få et. Så, jeg har en panda som hoved nu. Panda DJ. Jeg har ikke fået det. Oh. Nej, jeg har ikke. Okay. Jeg har også Panda DJ jo. Og vi får meget gunpowder af det her. Ja, jeg går op og hugger noget træ, Krille. Hvorfor jeg har masser? Jeg laver bare en diamond økse. Nej, simpelthen værre. Det gør jeg jo heller ikke. Hvad spiller diamonds, hvis du gjorde Så laver jeg en iron. For I skal op og hugge masser. Ej, der er en eller anden Mathias, der lige har... Der er i vores home, en eller anden admin. Det er ham, troede jeg har. Yes. Hvorfor skal Ikke Sepp sige noget til ham der. Sip, han kan tage alle vores ting. Nok ikke så smart at sige noget til. Det er ikke sjovt. Så jeg bare til ham. Sepp, hvorfor hedder vores faction Bøssekarl? Ej, hun busse, Karl. Det er ikke mig, der har lavet den. Det er Julie, der har lavet den. Jule! Ja. Ham han spawner zombier! Gør han. Ja. Men så bliver det bare en lidt mere spændende episode, ikke, Karl? Ah! Han stopper mig ned i vandet. Når han healer mig hele tiden. Det kan vi ikke gøre for. Dårlig moderator. Vi melder ham til owneren. Må man gerne det for det der? Ja, han må ikke give os ting. Har han givet os ting? Ja, han har givet mig en beacon. Er det ham? Ja, det burde det være, siden jeg har 8 af hans hoveder. Eller havde. Har du ikke det mere? Mm-mm. Jeg har givet det til dig, og så har jeg selv et på hovedet. Så nu har jeg kun 6 af dem. Jeg er i gang med at gøre vores hus sådan lidt mere, så man ikke kan se det, fordi nu kan man se det rigtig meget efter den der creeper sprang. Mhm. Ja. Creeper sprang. Og det er visse personer, der har gjort det. Jeg siger ikke nogen navn. Sepp, det sidder jeg nævner ikke nogen navne. Hvis man siger ikke, jeg siger ikke nogen navne. Nej. Du skal ikke rette på mig. Jo, skal jeg. Du skal ikke rette på mig. What, der er en Millie. Nej, Dia. jeg fandt bare... Fandt du Dia? Nej. Jeg fandt et dia. Det var bare sådan noget. Han placerer noget dia. Men så tog han det igen. Godt nok. Hallo, jeg filmer det. Hvis han giver os noget. Bare sig til, hvis han giver jer noget. Han har givet dig en beacon. Giv mig noget! Jo, Giv mig noget! jeg melder ham. Så meld ham. Jamen, det gør jeg, når jeg har optaget videoen færdig. Giv mig noget, din lille Mathias. Kan vi ikke godt bare fjerne din jordhul? Nu fjerner jeg din jordhul. Hvorfor? Nej! Grilles jordhul betyder meget for Christian. Ja, den betyder faktisk ret meget. Siger du bare stille, eller smadrer jeg den væk.
Den er allerede væk. Hvorfor har du Hvad er også det for noget hus, du smadret? laver? Det ved jeg ikke. Det er jo mega, Man kan finde flere diger. det er jo mega grimt. Så er Stonebæk herover, og det er bare træ i resten. Okay, vi fjerner Stonebæk. Så du vil bruge snor og krølle til noget? Ja, Ja. Og det er bare fordi, jeg har 8 snor. Han har taget min seng. Jeg har 8 snor på Nej, nu. den er i testen. Puha. hvis jeg havde taget den i seng, ville jeg have meldt ham for meget. Din sind. Din seng, og den seng betyder meget for Krille og mig. Har I noget ud? Yes, nu kan vi lave 2 senge. Men jeg har 8 snor på mig. Så skal jeg ikke bruge til noget. Jo, han skal da til sengen. Jeg har 3 senge. Har du? Nej, jeg mangler et stykke træ. Ja, jeg har et stykke træ her. Og kaste. Jeg kaster masser. Nøj, Krille, hvor er den sidste? Den er der. Hvad laver du? Jeg skal lave køjeseng. Nå. Med det andre. Jeg har kun 1. Nej, 2. Ja, godt. Jeg glæder mig til at komme op og sove i køjeseng. Ad. Og jeg skal jo sove øverst. Blev vi jo enige om, at Krille skulle sove nederst. Så kan jeg bare få alt mit tis ned. Så. Ej, det ser urealistisk ud jo. Det kan godt være. Så skal man... Hvad, Karl? TP'er. Har du ikke sat home? Nej. Hvorfor sætter du aldrig home? Det forstår jeg aldrig. Det forstår jeg faktisk ikke. Man behøver ikke at Ej, sætte lad være med at sove, siger jeg bare til min mand. Han er noob, min mand. Du skal ikke ligge der, Krille. Jeg skal ligge her. Du skal jo TP'er. Ja, du skal ligge øverst, ikke også? Men Sip, når jeg går i send, så når jeg går ud, så bliver jeg skadet, Sip. Det er fordi den der, den skal fjernes. Hvad for en? Det her. Det her? Det tror jeg nok. Jeg prøver lige at gå og sove igen. Nej, det er fordi, det ovenover skal fjernes. Men det er heller ikke værd der. Nej. Nu prøver jeg. Ja, det er bedre. Fordi ellers så hopper jeg op i det, og så bliver jeg skadet. Og så går jeg lige op. Det var... Vi skal altså også til at slutte episoden af nu. Allerede? Jeg har kun været nede af mine. Jeg har faktisk en gulerod. Jeg har også en gulerod. Og en kartoffel, jeg har været med at plante. Vi siger farvel nu, ikke? Ja, og vi ses YouTube!